Du har det næsten helt op i håret, men jeg mener det. Hun er i gang med at give sig selv ansigtsmaske, Lars. Jeg ville ikke kunne lide at gøre det der, fordi jeg er blevet stor. Jeg kan ikke lide det. Jeg hader sådan nogle maling i hovedet af det der. Men Anna synes, det er sjovt. Jeg ved ikke, hvad det Ja.